så har jeg også oplevet, at folk har fået det dårligt af vaccinen. Og det er sådan nogle ting, der gør, at man sådan bliver lidt utryg ved det. Jeg hedder Tristan, jeg er 18 år gammel og læser jura. Jeg har ikke taget vaccinen, fordi jeg er ikke i tvivl om, hvad det gør ved min krop. Tristan vil ikke vaccineres. Så er vi på vej ind for at hente ham på en skole? For at tage ham med ind til en snak og se, om vi i fællesskab kan blive lidt klogere. Hej Tristan. Hej. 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 Megan. Tristan. Salam. Fedt, du vil mødes. Er du klar på en snak, Tristan? Det kan I tro, jeg. Skal vi køre en tur? Kan vi godt. Hvis nu du skulle nævne din allerstørste bekymring i forhold til, hvad du har hørt, eller hvad du tænker, hvad skulle det så være? Jeg tænker lidt mere i den retning af at blive syg, fordi det vil jo påvirke fitness og fodbold osv. Det vil forhindre mig at lave de ting, jeg godt kan lide. Mm. Jeg hedder Urfan Ahmed, og jeg er praktiserende læge. Vi er her, fordi du har nogle bekymringer. Mm. Og vi har inviteret Urfan med, og han kan måske gøre dig lidt klogere. Og mig. Ja, Urfan, på internettet så hører man jo rigtig meget om vacciner. Folk får det dårligt efter at have taget vaccinen. Altså, de kan ende med at være sengeliggende, så dårligt de får det, eller at de falder om efter de har taget vaccinen. Hvad drejer det så om? Det er rigtigt. Det er godt, du siger, at det er på internettet, at du har set, der har stået noget om det. Mm. Og grundlæggende skal man jo tænke på, hvor er det, man får sin information fra, yes. Og hvor troværdigt er det. Når vi ser på selve bivirkningerne, så er det klart, at smerter ved indstiksted, hovedpine, træthed, det kan man godt opleve. Det vi ved fra indberetninger er, at det er noget, der kan vare 2 til 3 dage, og så er det overstået. Så bivirkninger er der, de varer i kort tid og er det, vi kalder harmløse. Jeg står og tænker på, at der er jo unge mennesker, der ikke fejler noget. De kan være atleter, der er slet ikke noget med dem. De får covid-19 og bliver syge, altså sengeliggende, skal have respirator. Altså, hvad med vaccinerne? Har der været den type bivirkninger med vaccinerne? Når vi vaccinerer millioner, er der millioner, så vil vi jo finde den bivirkning, som vil ramme 1 ud af 1 million eller 1 ud af 1 milliard. Så det skal vi jo altid være opmærksom på, og det er derfor, at vi har det her meget tætte overvågning af lægemidler i Danmark, så vi kan fange selv de sjældne bivirkninger. Jeg tænker, det er meget svært på internettet. Man skal have nogle pålidelige kilder, og det er jo svært, fordi du ved ikke altid, om dem, der har skrevet dem, de virkelig er nogen læge eller noget. Men når der står en læge foran en og fortæller de ting, så giver det sådan lidt mere tryghed. Mm-hmm. Hej igen, Tristan. Hej. Hvordan gik det? Jeg vil sige, at det gik rigtig godt. Mm. Urfan, han gav nogle rigtig gode svar til mine spørgsmål, som jeg havde om vaccinen osv. Så helt klart er jeg blevet mere tryg efter samtalen med Urfan.